Kære søvngængere, sluder, solvængere. Jeg vil gerne begynde med at forklare lidt om, hvordan koen er indrettet, og hvorledes den arbejder i praksis. Vi begynder forfra. Her har man det, som man kalder for hovedet. Det er forsynet med to horn, de såkaldte kofangere. Her har vi koøjet, som koen bruger til at kigge ud af. Koen lever fortrinsvis af græs. Græs. Det kommer ind her. Der er jo ikke så mange andre muligheder. Forstod de den? Nå, så bliver det hakket ligesom en ganske almindelig kødmaskine, hvorpå det glider denne her vej ned i koens maver. De ligger herinde bagved. Når det har ligget lidt her, så får koen et lille opstød. En såkaldt småbøvs. Hvorpå det glider tilbage her til udgangspunktet, hvor koen tykker lidt på det igen. Den såkaldte drøvtykning. Når det er sket, så glider det igen ned i maverne, hvor det bliver raffineret. Væsken siges fra og havner hernede i saftstationen, hvor også aftapningen finder sted. Spildprodukterne, de transporteres denne vej her bagud. Og hvor det kommer ud i kasser. Kokasser. Så lad os være med at træde ind. Nå, den frasidede saft kommer som sagt ud af anlægget hernede. Den ser sådan ud. Det er mælk. Det er dejligt.